det er så byggepladsen. Vi springer her om bagved jo. Og så er det jo der, han sorterer stenene. De nederste, det var de der fra 0 til 400. Dem tager han væk. Jeg har valgt den her uddannelse, fordi den giver god kombination mellem teori og praktisk arbejde. Og man får større indblik på, hvordan forholdene er heroppe i de arktiske egne. Og uddannelsen foregår jo også heroppe i Grønland, lige nærheden af naturen. Og det er også det, som man også kan lide. Så går vi ind og måler lydniveauet, og vi tager den på slow, så vi får et gennemsnit. Det, der er fedt, det er, at alt er anderledes oppe i Grønland, og man har nogle helt unikke muligheder, og der er rig mulighed for, at man som ingeniør, arktisk såvel som almindelig, kan komme op og virkelig gøre en forskel. Jeg brænder for installationer og indeklima, det vil jeg rigtig gerne arbejde mere med, og sikre, at der kommer et godt termisk indeklima. Hvis I er interesseret i at arbejde med nogle større projekter, noget som er lidt ud over almindelig husbygning, så er der jo for eksempel det her Isfjordscenter i Lulisæt. I arktisk ingeniøruddannelsen, der har vi først 3 semestre, som foregår i Sisimiut i Grønland, hvor man får en rigtig god og dyb introduktion til det arktiske. Det, som man fokuserer meget på, det er at bruge nogle metoder, hvor det, man bygger, faktisk fungerer i det arktiske område bagefter. Der skal være den rigtige klimaskærm, der skal være en særlig slags ventilation, der skal være en rigtig fundering, så huset ikke synker, hvis permafrosten tør. Jeg er født og opvokset i Grønland, og jeg føler mig meget hjemme, selvfølgelig. Men det, at jeg kunne kombinere uddannelsen, at jeg kunne tage halvdelen i Grønland og så halvdelen i Danmark, det gjorde, at jeg fik 2 verdener i samme uddannelse. At jeg fik noget grønlandsk byggeteknik og grønlandsk natur, sammen med, at jeg fik noget tekniske kundskaber i Danmark. 1520 partikler per kubikcentimeter. I dag har vi været rundt og lavet en masse målinger, som er sådan meget installations-minded. Vi har været rundt og måle indeklima og forskellige parametre. Alt i alt har vi kigget på, om det er et behageligt lokale at være i, om der er for meget støj eller for lidt støj, om der lugter, om der er god ventilation. Jeg synes, det er et meget relevant kursus. Der er rigtig meget hands-on experience i det her kursus, og det er rigtig godt, at man ligesom kan kombinere teori med praktisk. Man kan gå ud og lave en måling og se, jamen, hvordan fungerer det her. Giver det mening? Dynamitten, når den bliver tændt, så tænder den altså. Og hvis ikke der er plads til at gå den vej, så finder den anden vej. I dag har vi haft en projekt om sprængstenene, dens form den er, og hvilket materiale det er, og hvad det kan bruges til. For eksempel til vejbefæstelse og til havneopbygning og alle mulige. Man får meget indblik på, hvordan man gør i praksis, og teorien bag det. Det er spændende. Efter de første 3 semestre, så læser man videre i Danmark, primært på studieretningen for byggeri og infrastruktur, hvor man også har byggefag. Og så får man dybden i de teoretiske ting. Man kan arbejde inden for rigtig mange forskellige områder, for når man kan finde ud af at begå sig og planlægge og bygge i det arktiske område, så kan man faktisk arbejde alle vejene. I skal finde 20 sten, der har bredde mindre end 12 cm og smide i jeres spand. På vel som en ny vandkraftværk i Lulisæt, der skal der udvikles infrastruktur i Lulisæt by. Og det har jeg så byggeledelse på. Jeg synes, det er meget spændende, og jeg har været lidt involveret i den her projekt med vandkraftværket langt henne fra simuleringsfasen til nu i byggefasen. Opgaverne spænder fra VVS til L endda, til konstruktion og æstetik. Og man skal kunne lidt af hvert, og det synes jeg er meget udfordrende og meget sjovt faktisk. Jeg bor i Abyssuk Ingeniørkollegium. Jeg kan godt lide at bo der. Man har det hele for sig selv. Og så er der også fællesrum, hvor man kan samle sig med sine klassekammerater og hygge sig med hinanden. Vi
DTU gør jo en kæmpe indsats for, at der skal være aktiviteter for alle, og det er der også. Der er koncerter, der er ture, der er en masse ting, man kan melde sig til. Og det betyder også, at man får et rigtig tæt sammenhold med ens medstuderende. Så der kan man jo bare arrangere alle de events, man nu har lyst til. Jeg drømmer om, når jeg bliver færdig, at jeg skal arbejde ude i felten. Jeg vil helst arbejde med miner eller med ulige efterforskning eller alle mulige slags anlæg. Jamen, jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at blive rådgivende ingeniør og komme ud og prøve kræfter med nogle store opgaver, nogle særlige opgaver, som man måske ikke ser f.eks. i Danmark, og det kunne man så gøre op i Grønland. Som arktisk ingeniør er du stillet rigtig godt i Danmark, såvel som i Grønland, men også i resten af verden. Afhængig af den specialisering, man vælger, så er der nogle arbejdssteder, der er mere åbenlyse end andre. Men som udgangspunkt f.eks. i mit speciale, men der kan jeg arbejde både i Danmark og i Grønland. Og hele verden er faktisk min arbejdsplads.